اللهم صل وسلم على نبينا Muhammad og ala alihi wa sahbihi ajma'in. I dag skal vi have et emne, som mange af os ikke snakker om. I hvert fald ikke nok. Et emne, som vi burde minde os om selv lidt oftere. Og jeg vil bare starte med et par ord, som er: har du nogensinde tænkt over, hvornår din tid er om? Og det er ikke bare som en tanke, der strejfer dig, men hvor du virkelig har tænkt, at din sjæl hænger på mellem liv og død. Hvad hvis du dør i nat? Hvad hvis din sidste bøn allerede er bedt? Vi snakker om tauba sidste uge. Hvad nu hvis din sidste tauba er forbipasset? Fortæl mig, hvad vil du gøre, når dødsenglen banker på døren? Hvad vil du gøre, når Munkar og Nakir kommer og spørger de 3 spørgsmål? Men Rabbuk, hvem er din herre? Forestil jer ikke at kunne forklare, hvem sin herre er. Men Dinuk, hvad er din tro? Vi påstår at elske den her tro, men vi kan ikke forklare den. Men Hadha Rajul, hvem er jeres profet? I kan ikke svare. Og der stemmer de som lyn. Det er skrækkenslagen. Vores profet sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, han sagde, at den kloge er den, der gør regnskab med sig selv og arbejder for det, der kommer efter døden. Så fortæl mig, er du klog, eller bedrager du dig selv? Du vil dø, og det er en garanti. Den her kiste, det kunne være jeres. Det kunne være min. Det kunne være i morgen. Og det, der vil følge med i den her kiste, det er jeres handlinger. Ikke nogen venner, ikke nogen familie. Jeres handlinger. Så spørg jer selv, er jeres handlinger nok til, at I kan komme videre? Er jeres handlinger nok til, at I er tilfreds med det liv, I lever nu? Det var det ord, jeg havde. Og det her, jeg ved, jeg var lidt kraftig i tonen, men det var en påmindelse lige så meget til jer, som det var til mig selv. Barakallahu fik. Og med det sagt, så vi snakker med et par ting. Hvad der vil ske efter den her død. Hvilke ting vi vil møde i graven. Og med det, så er vi kompetente nok, Yusuf. Derfor har vi vores elskede Sheikh Ahmed Talat med. Velkommen til. Velkommen til. Bare til at starte med, Sheikh. Sidst vi snakkede, det var en podcast episode om Quran. Det er korrekt. Og det her emne er så vigtigt, at det endda bliver nævnt i Quran. Så bare til at starte med, hvilke tanker får vi, eller hvilke vers beskriver Quran om døden? Så kommer det meget, hvilke tanker burde vi få, når vi hører om døden, især gennem Koranen? Bismillah walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi, wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alle sammen. Jeg håber, at I alle sammen har det godt. Barakallahu fikum, og Allah azza wa jal belønner for at bruge den her tid i dag, for at komme tættere på jeres skaber, og for at lære noget om jeres din, og for at blive påmindet om noget i jeres din. Må Allah azza wa jal belønne jer alle sammen. Og må Allah belønne jer, brødre, for at facilitere det her. Mashallah, det ser rigtig godt ud, mashallah. Og den plakat, jeg så før, mashallah, det er sådan noget fra film, Mashallah, må Allah belønne jer stort. Og sikkert et emne, der bliver taget op i dag. Et emne, som det at tale om det her emne, det er en sunnah. For profeten a.s.w. han siger en hadith, Akthiru min dhikri hadim al-ladhat. Sørg for at snakke om det, der ødelægger fornøjelserne meget. Og hvad er det? Det er døden. Profeten s.a.w. han gik forbi en gruppe sahaba, der grinede meget. Og så sagde han til dem, husk at nævne det, som ødelægger fornøjelserne. Og hvad er det? Det er døden. Så det er en sunnah at tale om det. Det er en sunnah så meget, at sahaba plejede at minde hinanden om det meget, meget hyppigt. Og som du siger, selv sagde i starten, Ayub, det er noget, som vi ikke snakker om så meget. Fordi vi lever i et samfund, hvor døden er noget, der er meget fjernt.
Jeg havde engang en kollega, hans mor gik bort. Og jeg kunne huske, han gik ind på kontoret. Og det var, han sagde bare sådan, ja, min mor gik bort. Ja, sådan er det. Og der er ikke et sprog for død i et sekulært samfund. Har du hørt begrebet, lad mig snakke om døden til bryllup? Ja. Subhanallah. Det er rigtigt. Og det er fordi, vi lever i et samfund, på grund af, at vi lever i et sekulært samfund, så har døden ikke et sprog. Og det var meget, meget underligt, brødre og søstre, at jeg så ikke kunne sige, må Allah have rahma over den auto, som der gik bort. Det var meget svært at give nogle ord, som og islam har givet os et ord, et sprog for døden, som vi nogle gange tager meget for givet. Bare det her med, at man kan sige, må Allah azza wa jalla give rahma, eller ham rahma. Må Allah azza wa jalla give dem jannah. Må Allah. De her dua, det er noget, som giver en trøst hos den troende, som er meget svært at give til andre, end dem, som ikke tror på Allah jalla. Men også det samme, Men også det samfund, vi lever i, hvis man kigger på døden, så bliver det, selvom når man møder den, fordi du siger, at der bliver ikke snakket særlig meget om døden, men når man møder den, så bliver den taget i ceremonier, det bliver taget som, de prøver at lave det om fra virkeligheden, at det er meget sørgeligt, at altså det sørgelige aspekt ved det, de prøver at lave det om til at få det til at ligne bryllup gennem ceremonier og taler og de forskellige ting, så det er også et aspekt, man også lige kan have. Det er rigtigt, det bliver pakket ind og i noget som, og så når man er færdig, så er man færdig. Men alhamdulillah for, at Allah Jalla ala, han har givet os åbenbaring, der viser os og fortæller os, hvad der sker, efter vi går bort. Alhamdulillah for det. Fordi det gør, at Imam al-Ghazali, han siger noget rigtig smukt. Han siger, problemet er ikke døden i sig selv. Han siger, at vores problem, det er, at vi lever, som om vi aldrig dør. Jeg elsker det her citat fra Imam al-Ghazali, rahmatullahi alayhi. Han siger, at problemet er ikke døden. Døden skal nok komme. Det er noget, som vi alle sammen er enige om. Det er en uundgåelig realitet. Præcis, den er uundgåelig. Men han siger, det er ikke problemet. Problemet er, at vi lever, som om vi aldrig dør. Og derfor, fordi vi er mennesker, vi glemmer. Og derfor siger profeten altså til os, bliv ved med at nævne det, som ødelægger fornøjelsen, som er død. Har du nogle vers, der decideret, nu reciteret områderne et par vers før. Kan du beskrive dem? De vers, der blev reciteret, det var fra slutningen af Surat al-Mu'minun, som er kapitlet om de troende. Og Allah Jalla ala, han snakker her i slutningen af de her vers, om det menneske, hvor døden bliver præsenteret for vedkommende. Og vi ved, at døden er noget, som Allah har skabt. Allah han siger, Tabaraka alladhi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ekstremt velsignet af Allah Jalla ala, i hvis hånd er al kongedømme. Alladhi khalaqa. Allah er den mest ham, der er ekstremt velsignet. Han har skabt døden, livet og døden. Alladhi khalaqa, han har skabt døden og livet. Alladhi khalaqa al-mauta wal-haya. Så døden er noget, der bliver snakket om rigtig meget i Al-Quran og i Sunnah. Hvorfor? Fordi det er ligesom, det er vendepunktet. Vi har fra Allah Jalla ala, han sagde, Alastu bi rabbikum, da vi blev skabt, vores sjæle blev skabt 50.000 år før vi blev født, eller før ligesom, Allah Jalla han skabte jorden, så sagde Allah Jalla ala til alle dem, der har en sjæl. Er jeg ikke jeres herre? Og vi alle sammen stod der. Alle sammen har stået der. Alle sammen. Og alle sammen har sagt, Bala, ja Allah, ja, det har jeg. Så der er to spørgsmål. Det er spørgsmål, der blev stillet 50.000 år før skabelsen, og et spørgsmål, der vi ligger i graven. Alastu bi rabbikum, er jeg ikke jeres herre? Og så er der et spørgsmål til sidst, der hedder, hvem er din herre? For at se, hvor manipuleret vi bliver. For at se, at der mellem de to spørgsmål, hvordan har du levet? For afhængig af, hvordan du har levet, så vil man kunne se, hvor god man er til at svare på det her spørgsmål. Og de her vers fra Surat al-Mu'minun, den lærer os, at hvilke stadier der er efter døden. Hatta idha ja'a ahadahum al-maut qala rabbi irji'un. At det her menneske, hvor døden kommer til at blive frembragt for vedkommende, og Malak al-Maut kommer, og dødsenglen kommer og tager vedkommende sjæl, så vil han sige, lad mig komme tilbage. Lad mig vende tilbage. La'alli a'malu salihan fima tarakt. Således at jeg kan gå tilbage og gøre noget godt, og udføre gode gerninger, flere sadaqat, flere salat, af det, som jeg har efterladt. Så vil Allah Jalla ala englen sige, Kalla, nej. Kalla innaha kalimatun, huwa qailuha.
Og så hvad vil der så være foran vedkommende? وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Hvad vil det så være efter det her stadie, hvor det sidste åndedræt er blevet taget? Så vil der være noget, der hedder barzakh. Og hvad er barzakh? Det er den her overgangsperiode mellem, når dødsenglen har taget sin sjæl i vores sjæl, og indtil den dag, vi vil blive genopstået, og vi vil møde Allah Jalla ala. Og den her mellemperiode, brødre og søstre, wallahi, den er meget vigtig. Hvorfor? For afhængig af, hvordan vi lever det her liv, så vil vi enten have en meget, meget god tid i barzakh, den her mellemperiode, eller vi vil have en meget, meget forfærdelig tid. For profeten alaihi salatu wassalam, han har fortalt os i detaljer, hvad der kommer til at ske. Han har fortalt os i detaljer, hvordan det kommer til at ske. Og det en sheikh, han sagde noget meget, meget smukt engang. Han sagde, forestil dig, at du er på vej, og du er en janaza. Du er på vej med kisten her, på vej til gravpladsen, og hullet, hvor den her kiste skal ligge, den bliver gjort klar. Du går, du siger subhanallah, du siger la ilaha illallah, du reciterer Koran. Du ser dem, der er på vej, de taler meget lavt, og de laver dhikr, de ihukommer Allah Jalla ala. På vej til den her gravplads, så ser du det her hul, og den her kiste bliver lagt ned. Du kigger ned, lige pludselig, så ser du, at det er faktisk dig, der ligger i den her kiste. At det er faktisk dig, der ligger i den her kiste. Forestil dig så, at du kigger op. Og som regel ved de her gravpladser, så er der som regel nogen, der holder en tale. Er det rigtigt? Jo. Forestil dig, at der er 3 mennesker, der holder en tale. Forestil dig, at det er et familiemedlem, der holder en tale. Forestil dig, at den, der kommer efter at holde en tale, det er en person fra moskeen. Og den tredje, det er en af de forældre. Hvad vil de sige, når du ligger dernede? Hvad tror du, den påmindelse vil være? Hvad tror du, de vil sige om dig, når du ligger i den her grav? Og vores ulama siger altid, at afhængig af, hvad der bliver sagt om dig, det vil være en glædelig nyhed for dig, hvis folk taler godt om dig, efter du går bort. Det er blandt de gode tegn, brødre og søstre, at dem, som du har efterladt, snakker godt om dig, om de gode ting, du har udført. Og wallahi, brødre og søstre, skal jeg være ærlig med jer. Jeg har været i situationer, hvor jeg har været ude på en gravplads. Wallahi, imam, familiemedlem, ingen havde noget godt at sige om det. Wallahi, vi lidt, er der ikke nogen, der kender broren? Jeg ved, den ene, han sagde, wallahi, hørte det, han sagde, vi vil bare gerne have det overstået. Vi vil bare gerne have det overstået. Wallahi, og det kommer an på, hvordan vi lever vores liv, brødre. Fordi wallahi, hvis vi lever vores liv rigtigt og korrekt, så vil der være gode tegn, når vi går bort, både i den her dunya, og når vores sjæl bliver taget. Sheikh, jeg står og tænker på i forhold til med at finde, hvordan vi vil leve vores liv. Men samtidig skal vi også gøre op med, hvordan vi skal balancere mellem den her tanke med, hvor meget vi skal tænke på døden, og hvor lidt vi skal tænke på døden. Hvordan gør man det? Selvfølgelig, der er tider for alting. Og det er meget vigtigt, at vi har en balance i vores liv. Det skal ikke kun være død. Kom i tanke om et ægtepar, de havde et problem, og så kom de til os, og så snakkede vi omkring nogle forskellige ting i deres forhold. Og så sagde hun, at de sad og så en film eller et eller andet, og så de grinede, og de hyggede sig, det var en komedie eller et eller andet. Så lige pludselig broren, han stoppede bare filmen og sagde, profeten har sagt, hvis I vidste, hvad jeg vidste, så vil I græde mere og grine mindre. Så habibi, der er en tid for alting, ja. Skal du ødelægge aften, ja. Bare hygge dig, og så er der en anden tid, der er en tid til alt. Og vi skal have balance. Som I ved, man skal altid leve livet mellem håb og frygt. Håb skal nogle gange opveje mere i visse situationer i ens liv, og frygt skal opveje mere i nogle situationer i ens liv. Man siger generelt, som når man er ung, så skal frygt fylde mere. Hvorfor? Fordi det er der, hvor man har kræfter til at gøre mere. Til at udføre gode gerninger.
Og når man bliver gammel, og man ligger i sin dødsleje, så er det der, hvor håb skal fylde mere. Gå ud. Ind. Og det er det, som vores lærere siger. At håb og frygt skal altid være i balance. Og i nogle situationer skal noget fylde mere, og i andre situationer skal frygt fylde mere. Så det er det, der er forskel. Der burde være en balance i hvert fald. Så ja, det skal det. Det skal det. Jeg stod faktisk og tænkte på, Yusuf. Hvornår var første gang, du oplevede døden? Jeg vil ikke sige, at jeg har oplevet døden, fordi alhamdulillah, jeg er her. Men er du sikker, det er lige sikker? Men, der er ikke, der kommer op ud herfra. Nej. Vi tænkte på det. Det var faktisk en idé. Men jeg vil sige, beklager min stemme. Ja, bare lige. Men jeg vil sige, vi var i Egypten på et tidspunkt, mig og min familie, og der skete noget rigtig sjovt, hvor vi var på vej ud til at kigge på et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det var, men vi var på vej ud til et eller andet i hvert fald. Og så var der nogen, der før vi tog ud til dem, de spurgte os, hvilken bil er det, I kører i, hvilke forskellige ting. Så de spurgte i forhold til vores status. Så vi tænkte, nej, det er fint nok, vi kører bare videre med dem. Så vi møder dem. Subhanallah, alle tre ligner hinanden, der var tre brødre. Det var allerede skeptisk fra starten, jeg ved hvorfor. Så kører vi ud, det var ude på en eller anden mark, og vi kørte ud i 30 km, og det var været noget maghrib, og vi skulle kigge på noget, yani. Du kan ikke kigge på noget efter maghrib. Så vi er på vej til at køre ud, vi kører. Til sidst, yani, tegn fra Allah, eller jeg ved ikke, hvad det var, min jaddo, min morfar, han siger, lad os lave en uvending. I det vi laver en uvending, et eller andet sker med bilen, batteriet det ødelægger, så bilen den slukker, imens den er i gang med at køre. Det er meget sjældent, der sker i biler. Så vi prøver at tænde bilen, alhamdulillah, den tændt, vi brager ud. På vej, sådan, der var en port, vi kørte ind af. Så på vej ud af den port der, så ser vi, at der var en anden bil, der var på vej ind, og så sådan, de kigger på os sådan helt i chok. Og så subhanallah, 2 dage efter, vi kom ud af den port, alhamdulillah, 2 dage efter, så finder vi ud af, at der er folk, der laver reklame for noget, og får dem ud til et specielt sted. Stripper dem for alle deres ting, tager alle deres ting, og så begraver dem på stedet, levende også. Så lige efter vi så det der, det var meget, man fik gåsehud, da man hørte om nyheden. Og alhamdulillah, vi kom ud af den, men det var der, hvor jeg tænkte, alhamdulillah, der blev skrevet et nyt liv, hvis man kan sige det sådan. Hvad med dig? Subhanallah. Jeg har selv måttet det her spørgsmål rigtig mange gange, men der er en bestemt hændelse, der kommer mig i tanke. Og det var tilbage fra, da jeg var 11 år. Jeg var i Marokko. Jeg står op, kaotisk morgen. Alle er i chok. Vi står op til, at min bedstefar, Allah Rahman, han er gået bort. Og jeg kunne huske, alt var i kaos, og jeg var 11 år gammel, så jeg forstod ikke helt, hvad der skete. Jeg ved bare, at det var ikke en god følelse. Det var ikke en rar følelse at være i. Men dagen forløb sig. Jeg var sammen med min bedstemor og hans kone det meste af dagen. Og noget, som jeg aldrig glemmer, var den sabber, hun havde, fordi jeg så hende ikke på noget tidspunkt beklage sig. Hun var rolig i alle situationer. Subhanallah. Og jeg kan huske, på et tidspunkt, så sidder vi, og vi har lige taget nogle gæster og så videre. Og du ved, folk er i gang med at spise, der bliver snakket og så videre. Og du ved, hun beder alle andre om at spise, men hun glemmer sig selv, subhanallah. Jeg kunne huske, hun tvang mig til at spise den her muffin, subhanallah, du ved. Men den her rahme, hun havde for folk, selvom at noget så drastisk er sket for hende, så havde hun den her ro. Og den her ro, den sætter sig i mig. Men dagen går, og jeg tror ved omkring afsaltiden, så får vi den drastiske nyhed, at hun også er gået bort. Subhanallah. Og jeg tror at den her hændelse, at desværre det, der rammer mest, det er noget, som jeg minder mig selv om, eller i hvert fald forsøger at minde mig selv om hver dag. Så det var i hvert fald første gang, jeg oplevede døden, og på godt og på ondt, så har jeg i hvert fald taget nogle gode ting med mig. Og det er meget vigtigt at nævne, brødre og søstre, at på samme måde som når vi mister nogen i den her dunya, og vi bliver ked af det, så hvis de mennesker, der går bort, er gode mennesker, så vil dem på den anden side, som er englene, de vil blive glade for at modtage velkommen. Er det ikke vildt? Der er nogen her, vi vil græde, vi vil være ked af det, men på den anden side, så vil de glæde sig til at modtage en person. Forestil jer, brødre og søstre, at man er en person, som englene glæder sig til at tage imod. Og man kommer der, og man går bort, så siger de, Wallahi, vi har glædet os til at tage imod dig. Allahu Akbar.
Og det kan kun ske, hvis man har levet et liv, som Allah er tilfreds med. Jeg havde lidt spørgsmål til dig egentlig. Hvordan kan det være, at nu har vi snakket om sådan en historie, hvor man bliver mindet om døden, eller nogen tæt på os afgår ved døden. Men jeg har lagt mærke til, at altid når man hører de her historier her, så går der ikke så lang tid. Så ikke fordi man glemmer vedkommende, men man glemmer selveste historien. Man glemmer den periode, hvor man er mindet om døden. Hvad er grunden til det, at vi direkte bare går tilbage til relapse og ind i livet igen? Som om det ikke er en realitet, og vi bare lever livet. Det er både positivt og negativt. Fordi forestil dig, at man husker kun dem, man har mistet. Og man husker dem hele tiden. Så vil det være svært at føre et liv. Men på den anden side, så er der også en test. At vi skal huske den. Og vi skal huske den, man nævner godt om den. Det er faktisk en sunnah, brødre og søstre, at man nævner gode ting om dem, man har mistet. At man bliver ved med at tale godt om dem. Fordi så vil Allah Jalla ala gøre, at han vil sikre sig, at der er nogen, der taler godt om det, når du går bort. Og det er desværre en meget, meget glemt ting. Og brødre og søstre har aldrig talt dårligt om nogen, der er gået bort. Aldrig. Ha' det som grundregel, uanset hvem de er. Jeg synes faktisk, det er en aktuel ting, fordi vi som mennesker, vi har det med at grave folks fortid op som ingenting. Ja, det er et problem. Og handler der en person, der døde, så vælger du stadig at gøre det. Det er uacceptabelt. Sandt, fordi profeten, som man siger, de mennesker, som taler om folks private sager, især efter det er gået bort, så vil Allah Jalla ala gøre vedkommende til krigen, enten i dunya eller akhir. Subhanallah. Det lyder meget værd i akhir, i hvert fald foran hele mennesket. Det er meget vildt. Men brødre, jeg vil gerne fortælle en lille historie. Og min sahabi, der hedder Abdullah ibn Amr ibn Haram, radiyallahu anhu. Han var en mægtig sahabi. Han deltog i slaget ved Uhud. Og han har en søn, der hedder Jabir ibn Abdullah. Jabir her, han var også en mægtig sahabi. Da slaget skulle ske, så kaldte han hans søn til ham, og han sagde til ham, Jabir, jeg kan føle, at jeg bliver martyr i dag. Jabir, han blev selvfølgelig ked af det. Og så sagde han, må Allah Azza wa Jal forenes i Jannah. Han siger, pas godt på dine søskende, pas godt på vores familie. Siger faren til søn. Da slaget var færdigt, så ham her, Abdullah, han gik så bort, og han blev shahid. Da han gik bort, så profeten alaihissalam, han så Jabir. Han sagde, hvorfor er det, du er ked af det? Han sagde, det er fordi min far er gået bort, og jeg er efterladt med rigtig mange søstre, og en stor gæld. Han siger, skal jeg ikke fortælle dig noget, der vil gøre dig glad? Han sagde, at Allah har aldrig talt direkte til et menneske, uden slør, men han har kun gjort det til din far. Allahu Akbar. Han sagde til din far, og han sagde til ham uden barriere, ønsk dig noget. Så sagde han, hør hvad han sagde. Abdullah ibn Haram. Han sagde, ja Allah, jeg ønsker, at du genopliver mig, så jeg dør igen for din sag. Allahu Akbar. Hvorfor? Fordi han har oplevet det gode ved at ofre for Allahs skyld. Den modtagelse, man får. Så siger Allah til ham, jeg har bestemt, at intet menneske vil vende tilbage efter døden. Ønsker noget andet. Han sagde, ja Allah, jeg ønsker mig, at du fortæller min familie, at jeg er i gode hænder. Allah Jalla ala, hørte det her, brødre og søstre. Allah, han åbenbarer vers på grund af det her ønske. Han siger, og verset er, وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا. Han siger, lad være med at tro, at de mennesker, som dør for Allahs skyld, at de er døde. بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Men de er levende hos Allah Jalla ala, og de bliver forsynet med alt, hvad de vil. På grund af ham. Jeg kan ikke lade være med at perspektivere det her til vores brødre og søstre i Azza. Ja, sandt. Fordi, hvilken sorg føler vi ikke, når vi ser de her videoer, vi ser de her rædselsfulde videoer af vores brødre og søstre, der bliver slagtet, bombet, og hvad end de der journalister gør, det er forfærdeligt. Men det her, hvor er det dog ikke betryggende. Det er en ro, som Allah har givet os, samtidig med, at det er en betrygningskilde. Sandt. Og det er fra vores iman, brødre og søstre, at vi bliver nødt til at have fuld yaqin og bevisning om, at de mennesker, som har ofret for Allahs skyld, de er hos Allah, og de er levende. Shuhada, dem som er martyrs, dem som ofrer for Allahs skyld, alt hvad de har,
af deres formue og dem selv endda. Profeten, som han siger, at de her mennesker, som går bort, fordi når vi ser det på videoerne, det ser meget frygtindgydende, er det rigtigt? Det ser meget forfærdeligt ud, hvordan de bliver bombet, hvordan de bliver dræbt. Profeten, han siger, de vil mærke det, som om, at de blev stukket af en bil. Subhanallah. Og det, nu når du nævnte det der vers der, det står, at vi skal have iman på det, men du kan se på level på iman, når man kigger på Gaza, og ser, hvordan de nævner verset lige så snart det er sket. Subhanallah, hvor meget iman man lige skal have, for at direkte det første, du bliver mindet om, eller hatta en uge efter, du lige har set din far massakreret, du lige har set din far parteret, så tænker du over det her vers her, og tænker, nej, min far er faktisk levende, og du beroliger dig selv med det her. Det er en form for en meget stærk iman, subhanallah. Og jeg glemmer aldrig en kvinde, en mor, til 5 drenge. Hun mistede alle hendes 5 drenge i krigen. Jeg glemmer det aldrig. I Gaza. Må Allah give en jannah. Hun sagde, alhamdulillah, da hun fik at vide, at den sidste søn var gået bort. Hun lavede sujud til Allah, hun takkede ham. Og så sagde hun, ja Allah, hvis jeg havde et 6. barn, du skulle også tage ham. Hvis jeg havde et 6. barn, så ville jeg også ofre ham for din skyld, ja Allah. Wallahi, hvilken iman. Hvilken iman. Og det gør mig, når jeg tænker på det her, hvor meget de offrer. Wallahi, de her mennesker, de forstår vores din. Når jeg ser unge mennesker i dag lever, som om de aldrig dør. Når jeg ser unge mennesker bare spilde deres tid. Wallahi, jeg bliver ked af det. Wallahi, jeg bliver ked af det. Allah siger, alhaakumut takathur. Verdslig rivalisering, at ophobe alt det materialistiske, det er noget, som har opslut vores ungdom, brødre og søstre. Alhaakumut takathur. Og sådan er mennesket. Men wallahi, jeg bliver ked af, når de stærke unge brødre og søstre, ikke tager deres ibadah seriøst, deres tilbedelse seriøst, der ikke tager deres manerer seriøst, der ikke tager deres opdragelse seriøst, og deres din seriøst, wallahi, bliver ked af det. Og man ser de her brødre, man ser de her brødre og søstre i Gaza, wallahi, de vil ofre alt. Men wallahi, nogle gange, selv i Ramadan, vi vil måske ikke ofre en times ibadah. Wallahi, jeg er klar over, hvor mange, i nogle massager, de beder måske en juz, ikke også? Hvor meget en juz, det er 20 sider i tarawih. Og så ser jeg unge brødre, søstre, jeg ved det ikke, måske er det søstre, unge brødre, der har muskler, der går efter 4 rakaat og siger, det er for hårdt. Wallahi, brødre, så det er ikke. Jeg tror ikke, det er hårdt fysisk. Jeg tror, det er tegn på noget andet. Det har ikke noget med kroppen at gøre, brødre, søstre. Ja, det er det. Jeg har været et sted, og hør godt efter. Jeg har været et sted i Danmark, hvor man læste cirka 3 timer på en nat. Første række, det var kun ældre mænd. Wallahi, vi stod bagved. Jeg tænkte, wallahi, hvis vi går nu. Der er en ammo på 70-80 år. Wallahi, han tager den hele vejen. Han siger ikke et ord. Og han var der hver evig eneste nat. Jeg har faktisk hørt om det der, vi havde vores khalifa Uthman. Han var kendt for hans Koran. Han stod hele Koran på en rak'a. Så det var noget, der blev kaldt for basira. Man havde noget i hjertet, hvor man kunne se med hjertet faktisk. Subhanallah, hvor ren skal ens hjerte lige være for, at man kan se med hjertet. Man kan se dommedagen med hjertet. Jeg kan love jer for, at hvis nogen af os havde det her, vi havde stået, jeg ved ikke lige, om vi havde nået til det stadie, men vi havde stået, hvis man kunne se med hjertet, at stå på Sirat al-Mustaqim og blive hævet ned til helvede, de forskellige mennesker. Hvis vi også havde det her, jeg lover jer for, vi havde stået, der er ikke noget, der hedder 4 rakaat, 8 rakaat. Vi havde stået helt til vores liv blev taget, hvis man kan sige det sådan. Og i forhold til nogle af de pointer, du kommer med, så kan jeg ikke lade mig tænke på en bekendt udtalelse. Jeg tror, det var Hassan al-Basri, der sagde det, men han siger, "O søn Adam, du er ikke mere end, du er intet andet end dage. For hver dag, der går, mister du en del af dig selv." Og de her ting, især i Ramadan, det med at sige det for hårdt, lad mig gøre det. Det er nu, du har muligheden, det er nu, du har chance for at optimere din akhirah, dit efterliv. Så inshallah, bi'idhnillah, bare knok det så meget, som du kan nu, for inshallah, så vil efterlivet være så meget lettere. Ahsant. Og at ibadah, at tilbedelse er let for en, brødre og søstre, at en tilbedelse bliver gjort nemt for en, det er et tegn på, at Allah Jalla vil dig godt. Og hvis en ibadah føles tung for en,
så kan det også godt være det modsatte. Må Allah beskytte os fra det. Amen. Og det her, det er... jeg ved ikke, hvor lang tid vi har, men jeg vil gerne nævne en hadith for jer, brødre og søstre. Hvis det er ordentligt. Ja. Hvor lang tid har vi? Allahu alam. Vi kører så. Jeg kan ikke se på grund af alt det lys her. Jeg ved, føler, at det... Vil du gerne vide, hvad klokken er, eller? Nej, hvor lang tid har vi? Det er en lidt lang hadith. Men det er en vigtig hadith. Se, profeten a.s.w. den her hadith, den er berettet i Sahih Muslim. Berettet af Al-Bara ibn Azib. Det er en hadith, som meget detaljeret forklarer, hvad der sker med et menneske, når vedkommende dør. Vil I gerne høre den? Vi vil alle sammen gerne vide, hvad der sker. Præcis, hvad der sker, brødre og søstre. Og den er Sahih Muslim, det vil sige, at den er autentisk. At et hvert ord, der er i den, vi tror på, at det er noget, som profeten a.s. har sagt. Og profeten a.s. når han siger noget, så er det åbenbaring. Så er det fordi, at han har fået det fra Allah Jalla ala. Han siger her, Al-Bara ibn Azib, han beretter en meget, meget smuk og rørende beretning. Han siger, og han var sammen med sahaba. Sahaba var på vej ud til at begrave en anden sahaba. På vej derover, så kommer de over til graven. Graven var ikke klar endnu. Så profeten sallam og sahaba, de stod omkring graven. Profeten som han gik ned på knæ. Sahaba gik også ned på knæ. Profeten som han tog en lille gren, og han holdt den, og så fumlede lidt med den. Sahaba så på profeten sallam, han begyndte at græde. Og han sagde, limithli hada fa'ariddu. Til den her dag, så skal I forberede jer. Og sahaba, da de var omkring ham, de sagde ikke et ord. De var så stille, for de ved, at det, der kommer nu, det er vigtigt. Så meget, at der vil komme... de sad så stille, der er sådan et udtryk, man siger, at der vil komme duer og stå og være på deres hoved. Så siger han, profeten a.s. Søg tilflugt hos Allah for gravens straf. Søg tilflugt hos Allah Jalla ala for gravens straf. Det betyder hvad? Det betyder, når vi ligger i graven, så er der et liv, der er dernede. Men lever et liv, brødre og søstre, den. Og det er det, som vi kaldte tidligere for al-barzakh. Den her mellemstadie, hvor man vil være, indtil Allah Jalla ala, han bestemmer, at vi skal genopstå. Hvad sker der så? Og han gentog det her 3 gange. Søg tilflugt hos Allah Jalla ala for gravens straf. Sahaba, de blev grebet af den her følelse af alvor. Og hvad sker der i graven, som er så frygtindgydende? At profeten sallam gentager den her advarsel 3 gange. Så forklarer profeten sallam, hvad der sker med sjælen, når den dør. Det er når kroppen, hvad der sker med sjælen efter døden. Skal jeg tage den her? Ja. Skal du have den her? Ja, det er fint. Det er fint. Jeg tror, det er okay. Han siger, hvad sker der, når en person dør? Så siger profeten sallam, når en troende tjener er ved afslutningen af hans liv i denne dunya, i den her verden, og på vej mod akhirah, mod det hensidige, kommer englene ned fra himlen. Så en person tager sit sidste åndedræt. Og nogle ulama, og vores lærte nævner, også i hadith, det bekræftes, at en persons sjæl vil tages ud først fra tæerne, tåspidserne, og fra fingerspidserne. Og så vil den gå ud op her ved munden. Og så vil en person kigge op. Fordi at den person, der mister, eller der dør, han ser hans sjæl, og han ser dødsenglen. Derfor er der nogen, der smiler, og nogen, der har et meget frygtindgydende ansigt. Af det, de ser. Først er det, fortæller profeten sallam om den troende tjener, der mister han, eller hvis sjæl bliver taget. Så siger han, de her engle, som kommer ned, de har ansigter som skinnende sol, ligesom solen-agtigt. De skinner så meget. Så skinnende som solen. De bringer med sig et klæde, som er fyldt med parfume fra Jannah. Forestil jer, brødre og søstre. Englene kommer ned, deres ansigter er så smukke, og de skinner som solen. Og de vil have med sig klæder med duft fra Jannah. Klæder fra Jannah og duft fra Jannah. Amin, amin. De sætter sig omkring ham. Alle englene, han vil kigge på englene, der er omkring ham, og han vil se englene så langt som øjet rækker.
Alt sammen for at tage imod den her sjæl, som Allah er tilfreds med. De sætter sig omkring ham, som vi sagde, og når døden nærmer sig, så kommer Malik al-Maut, dødsenglen, og sætter sig ved den troendes hoved. Dødsenglen siger, åh du gode sjæl, kom ud til Allahs tilgivelse. Kom ud til Allahs velbehag. Allahu Akbar. Dødsenglen vil være ved vedkommendes hoved, hvor sjælen kommer ud. Og dødsenglen vil sige, kom ud, åh gode sjæl. Kom ud til Allahs tilgivelse. For så du har levet et helt liv, og du er bange for, hvad der sker. Forestil at få den her nyhed. Allahu Akbar. Må Allah gøre sig blandt dem. Amen. Så forlader sjælen kroppen, let som en dråbe vand. Allahu Akbar. Så let som en dråbe vand, der falder ud af en flaske. Det vil de gode mennesker, de troende mennesker, deres sjæl vil komme ud af deres krop, så let som en dråbe vand falder ud af en flaske. Må Allah gøre sig blandt dem. I det øjeblik, så griber englene ham, den her sjæl, og pakker den ind i duften af Jannah og ligklæder fra Jannah. Allahu Akbar. Hvad sker der så? Når sjælen så, eller når englene har taget den her sjæl og pakket den ind i ligklæder fra Jannah og duft af Jannah, så stiger de op til himlen. Så snart de tager sig den her sjæl, begynder de at stige op til himlen. Hver gang de passerer en himmel, som I ved, der er 7 himle. Hver gang de passerer en himmel, så er der nogle engle, der siger, hvem er den her gode sjæl? Hvem er ham her broren? Hvem er hende her søsteren? Hvorfor er det, de får den sådan en modtagelse? Så hvem er den smukke sjæl? Så svarer englene, det her det er Fulan ibn Fulan. Det er personens navn, søn af vedkommendes navn. Det vil sige navn og efternavn. Og så vil de nævne, hør godt efter, brød og søster. Så vil de nævne alle de gode navne, som vedkommende er blevet kaldt i den her dunya. Hvilken navn kunne det være? Den sandfærdige Ayub. Den tilbederen Muhammad. Den rene Fatima. Alle de gode navne, som er blevet kaldt i den her dunya. Afhængig af, hvordan man har levet den her dunya, så vil du blive kaldt. Det vil sige, at du vil få en titel. Vi sigter rigtig meget titler i den her dunya, brødre og søstre. Er det rigtigt? Om man er læge, eller man er statsautoriseret revisor, eller man er 1, 2, 3. Titler betyder rigtig meget i den her dunya. Men det vil betyde meget mere, når vi møder englene. Og de vil blive kaldt, det er ham den sandfærdige. Det er ham den gode, det er ham den tilbederen, og så videre, og så videre. For hvis man har levet et sandfærdigt liv, så vil man blive kaldt den sandfærdige. Psykologer siger, at det, som stimulerer en allermest, det er, når man hører sit eget navn. Er det ikke vildt? Når man hører Ahmed Talat, så er der noget inde i en, mig, som, okay, der er noget, der bliver stimuleret. Når jeg siger Ridwan, han er jo mit navn. Forstår I? Og afhængig af, hvem der siger navnet, jo mere vil det stimulere en. Giver det mening? Hvis en du hader, han siger dit navn, tænker men en person, som man virkelig ser op til, siger ens navn, og ens fulde navn endda. Ikke bare fulde navn, med rosende ord. Allahu Akbar. Og det vil man få af de her emner. Sikke modtagelse, Sheikh. Allahu Akbar. Men når du siger de her ting, så kan jeg ikke lade være med at tænke på den modsatte part. Det kommer vi til. Fordi hadithen fortsætter. Den siger, så kommer man op til den 7. himmel. Så siger Allah Jalla ala, hør godt efter, brødre og søstre. Skriv min tjener i al-Aliyyin. Hvad er al-Aliyyin? Det er bogen for de gode sjæle. Skriv vedkommendes navn der. Du har bestået. Skriv den her gode sjæls navn i al-Aliyyin, som er bogen for de retfærdige og dem, som har vundet. Og bringe ham tilbage til jorden, siger Allah Jalla ala. For derfra skabte jeg ham, og dertil vil jeg returnere ham. Så sjælen fik en tur til den 7. himmel, og så ned igen. Og alt det her, det skete, hvornår, brødre og søstre? Før man bliver begravet. Så kommer man ned til graven. Og så er der, som vi sagde, 3 spørgsmål, der bliver stillet i graven. Hvem er din herre? Og så vil den troende sige, Allah. Og hvad er din religion? Den troende vil sige, Islam. Og hvem er din mand, som er blevet sendt til jer?
så vil man sige Muhammad alaihi salatu wassalam. Det er et simpelt spørgsmål, men når man er presset, så er det kun tawfiq fra Allah Jalla ala, så er det kun fra Allahs hjælp, at man kan svare på de her spørgsmål. For wallahi, hvis man ikke har levet med det, som man bliver spurgt med, så kan man ikke svare. Så kan man ikke svare. Man kan ikke snyde Allah Azza wa Jalla. Det kan man ikke. Det kan man ikke. Når de så har svaret, så siger Allah Jalla ala, en stemme fra himlen vil sige, min tjener har talt sandt. Giv ham Jannas klæder. Åbn en dør for Jannah for ham eller hende. Og lad ham føle den sprise. Subhanallah. Vi lærer fra det her, brødre og søstre. Når man er i graven, så kan man se ens plads i Jannah. Allahu Akbar. Ikke nok med det. Du kan dufte Jannah fra din grav. Graven vil blive gjort så bred, så langt som øjet kan se. Fordi hvad er det, der gør, at vi er bange for graven? Det er, at den virker meget mørk. Er det rigtigt? Dyster. Mørk, dyster, den er stram. Men alt det vil være helt anderledes, fordi at når man er i graven, så gælder der nogle helt andre regler. Hele glimt af Jannah, det skal nok holde ind i gang indtil... Nej, når man er der, Yusuf, så nævner beretningen, at personen vil sige, Ja Allah, lad dommens dag komme. Fordi han glæder sig til det, han ser. Hun glæder sig til det, hun ser. Ja Allah, lad dommens dagen komme, jeg vil gerne opleve det. Så siger profeten, hvad så med den onde sjæl? Hvad så det modsatte? Så siger profeten, om den person, der er vantro eller hykler, den onde sjæl, når man er ved døden, så kommer englen ned. De har sorte, frygtindgydende ansigter. Jeg forestiller den værste gyser, du har set. Frygtindgydende ansigter vil omfavne en. De sætter sig omkring ham i rædsel. Dødens engel siger, du beskidte sjæl, kom ud til Allahs vrede. Allahu Akbar. Du beskidte sjæl, kom ud til Allahs vrede. Sjælen klamrer sig til kroppen. Sjælen, der er bange for at komme ud til den her velkomst, den vil blive revet ud med magt. Sjælen vil være bange for at komme ud af kroppen. Den vil hælde sig fast til fysisk, til blodårene, til nerverne, til musklerne. Og den vil blive revet ud. Ligesom at en tornet gren vil blive taget ud af uld. Den vil rive alt i stykker på vej ud. Må Allah beskytte os. Amen. Når de tager sjælen, så spreder der sig en meget, meget modbydelig, ulækker lugt. De engle møder dem på vej til himlen. Så vil de sige, hvem er den her sjæl? Englene nævner kun de værste navne, der vedkommende er blevet kaldt. Alle de værste navne. Ham her, han var en bedrager. Ham her, han var en snyder. Hende her, hun var sådan. Hun var beskidt. Ham her, han var sådan. Han var en løgner. Han var det. Alle de værste løgne, den måde, man har levet den dunya på, når man har været en ond sjæl, alt det vil blive kaldt for de her engle. Vedkommende vil ikke blive lukket op. Vi sagde den troende, han vil hver himmel vil åbne sig op, og man vil komme op helt til Allah Jalla ala den 7. himmel. Men her ikke engang første himmel vil blive åbnet op for vedkommende. Så siger Allah Jalla ala, skriv hans navn i Sijjin, som er bogen for de onde, og returnerer ham til jorden, så bliver sjælen kastet ned, og graven vil blive, og man vil blive mødt af graven af Munkar og Nakir, og de vil så spørge de samme spørgsmål. Og alle de 3 spørgsmål vil man sige, jeg ved ikke. Hvorfor? Fordi man ikke har levet de her spørgsmål. Og det slutter ikke her. En stemme fra himlen vil sige, han har løjet. Giv ham klæder fra Jahannam. Giv ham klæder fra helvedesilden. Åbn en dør til Jahannam for ham. Eller hende. Åbn en dør. Man er i graven, brødre og søstre. Åbn en dør for Jahannam, for vedkommende lader ham se hans plads, eller hendes plads. Og så vil graven være så stram, at den vil ødelægge ens ribben. Og som I ved, brødre og søstre, der er forskellige straf i graven, afhængig af, hvad man har gjort. Lad mig give et eksempel. En person, som har løjet meget, og som er vant til at lyve,
Profeten som han siger en autentisk beretning. En person, der er vant til at lyve, og den løgn, som vedkommende har lavet, den har spredt sig overalt. Profeten som han siger, vedkommende, der vil være en mand ved hans hoved eller hendes hoved. De vil tage sådan en grov lavet af jern. Først vil den blive lagt her i munden, og så vil den blive taget tilbage til vedkommendes baghoved. Så vil den blive lagt i næsen og hævet tilbage til hans baghoved. Så vil den blive lagt i øjnene tilbage til baghoved. Subhanallah, jeg vil bare lige sige, at man skal heller ikke se det her langt væk. Jeg havde engang en shabab, han var i gang med at recitere Surat al-Munafiqun. Og så normalt, når man hører den, der er nogen, der får tankerne af at se de der, men hvorfor ikke have noget selvindsigt og tænke, se mig, måske er det mig. Jeg er ikke sikret. Vi er ikke sikre, om vi er den gode sjæl eller den dårlige sjæl. Det er noget, vi ser til i graven. Og det er derfor, man har en lille form for frygt over for døden. Så man ved ikke, om det der, det sker med en eller ikke. Allahu a'lam. Og det var så den ene side. Og så vil det samme ske med den anden side. Den her side. Og mens det bliver gjort på den her side, så vil den her side blive god igen. Og så vil det bare ske sådan her indtil jorden bliver. Sikke en straf. Må Allah beskytte os på os. Det som jeg glemte at sige ved den troende, at når han så har lagt sig, han ser hans plads i Jannah, prisen er rigtig smuk for Jannah, så er der en mand, der lige pludselig kommer op. Den her mand er meget smuk. Meget, meget smuk. Meget flotte klæder, dufter rigtig godt. Så vil han sige, hvem er du? Så vil han sige, jeg er dine gode gerninger. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wallahi, vi skal arbejde for den her dag. Vi skal bygge vores krav. Mere end vi bygger vores dunya. For wallahi, det som gør, at vi frygter døden, det er, at vi har bygget den her dunya, mere end vi har bygget vores krav, vores akhirah. Og fra den anden, så vil der komme en meget, meget modbydeligt menneske op. Eller en mand. Han vil sige, hvem er du? Så siger han, græd, for det her er din dårlige gang. Og jeg vil nu være med dig indtil dommedag. A'udhu billah. Og man ved ikke, hvor lang tid det kommer til at tage, så vedkommende kan sidde ved siden af dig, du tænker, hvornår går du? Men du ved aldrig, hvor lang tid. Det kan tage meget lang tid, subhanallah. Det kan tage ekstremt lang tid. Det her i sidste ende, vi lever 80 år her, bliver testet på det yderste. Nogen bliver ikke testet, og det er også en straf i sig selv. Eller det er ikke en velsignelse ikke at blive testet. Så hvis man får en test, vær glad for den, fordi i sidste ende, jo flere test du får, jo flere gode gerninger kan du godt arbejde dig frem til i hvert fald. Så det her liv, det er i sidste ende en test, så man ved ikke, hvor lang tid man sidder i grav. 100%. Og det vil blive, som sagt, det vil blive gjort meget, meget fantastisk for de gode troende, for de gode sjæle. Og det vil være et meget, meget forfærdeligt sted for dem, som ikke har levet efter, hvad Allah vil fra dem. Uthman ibn Affan, radiyallahu anhu, han beretter, at profeten, som han har sagt, efter de har begravet en sahabi, så siger han, lav dua for, at ham her, han er standhaftig, fordi lige nu bliver han afhørt. Og enhver af os vil komme igennem den her oplevelse, brødre og søstre. Enhver af os vil få en oplevelse, vil få den her oplevelse, den her velkomst. Og vi bestemmer selv, hvem vi bliver velkommet af. Det bestemmer vi selv. Wallahi, det er kun os, der bestemmer det. Bliver vi mødt af dem som de gode engle, så skal vi også arbejde for det. Ligesom at du arbejder så hårdt for en titel i den her dunya, så skal du også arbejde hårdt for at få den titel i den her situation, i akhirah. At man er den sandfærdig, så skal du gå i de sandfærdige skole for at få en titel, at du er blandt de sandfærdige. Må Allah gøre sig blandt det. Og Sheikh, når du nævner de her, hvad der sker efter døden, subhanallah, det kan ikke få mig til at tænke på en ting, vi ikke snakker nok om. Muslimer, som der føler, at de har tænkt sig at begå selvmord. Og det er en ting, som jeg har hørt blandt mine vennegruppe. Jeg ved ikke, om det er så aktuelt, men det med at forestille dig at ønske noget så frygtindgydende som døden, subhanallah. Jeg er ikke helt sikker på, hvem der havde denne udtalelse, men jeg tror, det er profeten sallallahu alaihi wasallam. Men han sagde, ingen af jer bør ønske døden på grund af en ulykke, der har ramt ham. Men hvis han skal gøre noget, bør han sige, Allah, hold mig i live, så længe livet er godt for mig, og lad mig dø, hvis døden er bedre for mig. Allahumma ahlini in alimta al-hayata khayran li wa amitni in alimta al-mamata khayran li. Ahsant, korrekt. Derfor,
det vi kan drage ud fra det her, selvom livet kan være hårdt, bør vi aldrig miste håbet eller ønske døden. Vi bør stole på Allah, have tawakkul, lige meget hvad, hvilke omstændigheder i, lige meget hvor meget vi er presset op til halsen, have tawakkul. Jeg ved, livet kan være svært, jeg ved, livet kan være hårdt, men det er en del af det. Og inshallah vil det vil betale sig i efterleden, inshallah. Og til sidst, tålmodighed, sabr. Jeg deler navn med en vis profet, som der hed Sabr. Så læs hans historie, tag ved lære af profeternes historier, fordi de mennesker, de har i hvert fald blevet testet til grænsen. Og hvis I kan, så kan du i hvert fald også. Jeg vil bare lige sige, nogle mennesker, der er udvalgt af Allah Azza wa Jal. Få mennesker, ikke engang så mange, profeterne, der er blevet udvalgt af Allah Azza wa Jal, er blevet testet til det yderste. Her i Tarawih, vi havde om Surat Yusuf, har blevet testet på det yderste. Vores profeter er blevet testet på det yderste. Og efter en test kom der noget godt. Vi er heller ikke lovet noget godt efter en test her i den her verden. Du kan blive testet helt til det sidste. Til det sidste åndedræt, du kan blive testet. Men hvem er du som blot et menneske, blot en abd? Okay? Tænk, at okay, man får ikke en test. Hvorfor har jeg så dårligt et liv? Vi er blot, vi ændrer i forhold til profeterne. Nogle mennesker, der er udvalgt af Allah Azza wa Jal, havde måske et værre liv end dig. Subhanallah, er det en velsignelse, eller er det en straf at have så dejligt et liv, og tænke, at det hele kører for mig. Der er ikke noget galt med at have et godt liv i islam, det er overhovedet ikke det, jeg siger. Men bare lige sørg for, at bare lige få noget selvindsigt, og sørg for, at hvis du bliver testet selv med det mindste, består de test der. Fordi det kan være noget rigtig stort til dommedag. Og ikke nok med det. Hvor slemt er dit liv egentlig, Shiraz? Lad os sige, hvad realistiske. Du bor i Danmark, du har tag over hovedet, du får mad på bordet hver dag. Allah eller måske hver anden dag. Men du er så meget bedre stillet end alle andre rundt omkring i jorden. Vi har brødre og søster i Azza, som der bliver massakreret. Subhanallah. Og du brokker dig over, at du er økonomisk presset, at du er ditten og du er datten. Have lidt skam, brødre og søster. Vær taknemmelig for det, du har, og så tålmodighed. Det er det eneste, jeg kan sige. Bare lige 2 sekunder. Jeg så faktisk nu, når vi snakker om Gaza, jeg så en video sidst. Der kommer ikke så mange videoer derude fra længere, fordi de slukker for mange ting de her dage. Men jeg så en video sidst, den var åbenbart lidt gammel, af 2, der var ude bare for at hjælpe sådan, med at fjerne sten og sådan nogle ting. Og det, der ramte mig allermest, var 2 brødre. Så de går, så ser de et eller andet sådan, der stikker op fra noget sand, tror jeg, eller fra det der bygningerne falder fra, ikke? Så ser de, at det er deres far. Så hører jeg på arabisk, de siger det på palæstinensisk, at far, du er blevet hård. Han er blevet hård. Fortsat, hvor lang tid det lige skal blive, for at blive helt stift. De banker på deres far. Deres far var hård. Fortsat dig som et menneske. Se det der. Din far, elskede far, subhanallah. Det er en far, der har holdt dig hele dit liv, der har haft din ryg hele dit liv, bare lige bliver stift, og du kunne hjælpe ham med noget. Du var til intet hjælp, subhanallah. Hvordan har du det med dig selv? Nogen, der har selvmordstanker her i Danmark, bare lige have i tanker, eller ikke selvmordstanker, bare tænker, at de har et dårligt liv. Bare sige alhamdulillah, og tawakkul på Allah azza wa jal, fordi Allahs plan er nok den, der er bedst for os. Når vi forstår virkeligheden af det her liv, brødre og søstre, så forstår vi, at mødet med Allah jalla ala er det vigtigste. Og den tilstand, vi skal være i, når vi møder Allah jalla ala. Alle sammen vil møde Allah. Og profeten han siger en meget, meget smuk hadith. Men ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa'ah. Og man kariha liqa Allah, kariha Allahu liqa'ah. Den person, som ønsker at møde Allah jalla ala, vil Allah ønske at møde vedkommende. Og hvis et menneske hader at møde Allah, så vil Allah hade at møde vedkommende. Den her hadith er så vigtig for os, brødre og søstre, at når vi tilbeder Allah jalla ala, som han fortjener at blive tilbedt, så det skal gøre, det skal resultere i, at vi vil ønske at møde ham i den tilstand, hvor vi er i ibadah, hvor vi er i tilbedelse, hvor vi er i en tilstand af iman. Fordi vi ved, at Allah jalla ala, han kan fjerne det fra os lige pludselig, hvis vi ikke lever op til den velsignelse, som vi har fået. Den her iman, du har i hjertet, den fantastiske følelse, du har ved at sidde herinde, og du har bedt tarawih, den følelse, den vil folk bekrige dig for. Wallahi, de mennesker, som ikke har den følelse, du har lige nu, den vil andre omkring dig bekrige dig for. Og
Jeg kommer i tanke om en historie. En kendt lært, meget stor lært. Han blev besøgt af byens guvernør. Han besøgte ham i hans hjem. Han sagde til ham, du lever meget beskedent. Det er meget faldefærdigt hus, du lever i. Skal jeg ikke bygge et palads til dig? Et stort hus, som du bliver glad for. Han sagde til ham, nu hvor det nævner, at du faktisk er i gang med at bygge et hus nogle kilometer herfra. Og ham blev lært det ved at blive bygget, og der er styr på det, skal du ikke tænke over. Da ham her guvernøren han gik, hans elever var sad også ved sådan her. Så sagde, Sheikh, vi kender dig godt. Du er ikke i gang med at bygge et palads. Du er ikke i gang med at bygge et hus. Så sagde han til ham, det sted, hvor jeg sagde til ham, det er der, hvor der ligger en gravplads. Jeg er i gang med at bygge mit hus, som er grav. Subhanallah, en meget smuk historie. Og Ibn Umar han sagde, eller Hassan al-Basri han siger, I har ødelagt jeres akhirah og bygget jeres dunya. Og I havde flyttet fra det, I har bygget, til det, I har ødelagt. Hassan al-Basri han siger hvad? Han siger, I har bygget den her dunya, og jeg har ødelagt al-akhirah. Og I vil have at gå væk fra det, som I har bygget, til det, som I har ødelagt, som al-akhirah. Det handler om at bygge graven, brødre og søstre. Sørg for, at I har, ligesom når man skal bygge et hus, men det skal være sådan her ud, sofaen skal være her, og malingen skal være sådan her. På samme måde skal man også dekorere sin grav. Og hvor flot den er, hvor mægtig den er. Og husk også, jeg glemte lige at sige noget. Vi sagde, at der var de troende, der ville få en god behandling. Og dem, som var den modsatte, de ville få en forfærdelig behandling. Og så er der de troende, som har gode gerninger, som er meget lige med deres dårlige gerninger. De her mennesker, må Allah beskytte os fra at være dem. Amen. De vil blive straffet i graven, afhængig af, hvor meget skade de har lavet, således at når de møder Allah, så er de rene for de fejl. Det vil sige, at de skal bøde for de fejl, de lavede i graven, for at de er rene, når de møder ham. Men wallahi, brødre og søstre, vi skal slet ikke ind i den her situation. Vi skal virkelig ikke ind i den her situation. Gør Allah Jalla ala det vigtigste i dit liv. Gør profetens sunnah det vigtigste i dit liv. Og lev som en troende. Lev som en mu'min og mu'mina. For sandelig, når vi ligger i vores grav, så vil vi glædes af det syn. Må Allah give os den her oplevelse. Amen. Så har jeg igen et lille digt til jer, som jeg vil læse op. Digt? Ja. Jo. Hørte du det sidste gang? Hvad synes du, Sheikh? Nej, men jeg hørte ikke. Du får fornøjelsen af det nu. Bismillah. Digt? Allahu Akbar. Bismillah. Ja. Må jeg gerne være hård, når jeg ligesom... Ja, er du sikker? Det må være kritisk. Kan du godt tage det? Ja, selvfølgelig. Bismillah. Så fortæl mig, vil jeg være klar, når Munkar Nakir spørger mig om mit tro? Vil jeg svare med taqwa på brystet og med selvtillid og ro? Eller vil min mund være forseglet for alt de gange i dunya jeg syndede? Jeg Rabbi, tilgiv mig, for jeg har fejlet. Og når dagen for min død til sidst er nær, vil jeg stå foran skabet med ærefrygt og håbet, jeg bærer. Hvis ikke, så lad mine gerninger tale, når jeg ikke kan. Og må hans rahme favne min sjæl, som ild slukkes af vand. Så fortæl mig, vil jeg i graven stille mørke, hvile i ro? Mens englen Munkar Nakir spørger mig min tro, vil jeg have hjertet fyldt med tro på Allahs nådige magt, eller frygte at mit liv har været for svagt? Rabbi, er jeg må fortabt. Vi har mindes de stunder med ro i mit sind, hvor jeg bad til Gud og søgte fred, mens hans vrede undrede jeg at finde. Eller vil jeg mindes om de dage, hvor jeg syndede i smug, nu hvor frygten for straf knurrer mit hjerte i tu. Nu står jeg foran domstime i frygt for mit svar, for al-Hakam, den retfærdige, han giver og han tager. Idyllen er brudt som et blad i efteråret falder, mens jeg håber på hans rahme, når jeg bliver udspurgt af den, der kalder. Så lad mig tro i hjertet og angrens sorg, var tunge af mine sønner og fejl i årenes år. I denne her grav, hvor frygt og idyl kolliderer, håber jeg på hans rahme, når evigheden når sin tid. Allahu Akbar. Takbir. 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 Og så det var godt. Det var godt. Normalt jeg kommer til rigtig meget med sådan ting. Men også det var rigtig godt. Det var rigtig godt. Meget bedre. Virker den nu? Ja, det gør. Kan den her? Ja. Ja, det gør den. Men lyden er meget lav. Men det er fint. Jeg kan bare give min. Ja. Jeg vil bare gerne give et råd, brødre og søster. Giv et råd. Nu har vi snakket omkring gravens pinsler og gravens straf.
Profeten sallallahu alaihi wasallam, han har givet os en shortcut til, hvordan vi kan undgå den her straf. Og hør godt efter. Det er noget, som måske tager 10 minutter i ens nat. Og det er en meget, meget nem løsning. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han siger, den person, som læser Surat al-Mulk, hver aften vil blive frelst fra gravens straf. Surat al-Mulk, kapitlet al-Mulk. 2 sider og et par linjer. Hver aften. Subhanallah, det er min yndlingssura. Og netop den grund, fordi den historie, man hørte Surat al-Mulk, den loyalitet, den har til dig ved, at du reciterer den hver nat. Subhanallah, den kan ikke måle sig med nogen form for loyalitet i den her dunya. Abdullah ibn Mas'ud, han siger noget meget smukt omkring den her sura. Han siger, at den engel, som vil komme og vil måske straffe en i graven, Surat al-Mulk vil blive personificeret, eller blive ligesom gjort op til et menneske, og den vil forsvare en i graven. Og sige, fjern dig fra ham, for han plejede at recitere mig. Vil det ikke også være, ud fra hvad jeg har hørt, det også hele Koranen, den vil være shafir, altså den vil stå op for dig til dommedagen og sige, ham han har reciteret mig, så hellere trække mig ud af Koranen end og ikke kun Koranen, også fasten. Fasten vil, der er rigtig mange advokater for en på dommedagen. Og de kloge af os, det er dem, som sørger for, at der er rigtig mange advokater for os i området. Det kan både være fasten, det kan være Surat al-Mulk, det kan være visse kapitler i Koranen, det kan være hele Koranen. Det kan være mange ting, som vil gå i forbøn for en på dommedagen, hvor Allah Azza wa Jal giver så mange af dem som muligt. Profeten han siger, Al-Kayyisu man dana nafsa. Hør den her hadith, bror og søster. Al-Kayyisu, den kloge, er den person, som holder sig selv i skak. Det vil sige, hele tiden evaluerer sig selv. Og så siger han, وَعَمِلَ لِمَا بَعْدَ الْمَوْتِ. Den kloge er den person, som evaluerer sig selv hele tiden, og arbejder for det, der er efter døden. Det er den kloge. Det modsatte er hvad? Den person, der kun arbejder for den her dunya, er ikke klog. Og vi er i masjid, det vil ikke sige det ord, som ligesom, der er en person, der ikke er særlig klog. Vi brugte ordet idiot sidst. Ja, det er rigtigt. Men I forstår, hvad jeg mener. Gør I ikke det? Wallahi, brødre og søster. Den kloge. Pludselig lad os være klog. Wallah. Yani, vi er den bedste umma, der er sendt til menneskeheden. Det er os, der skal være klog. Så må Allah Azza wa Jal give os indsigt og give os styrke til at arbejde for hans skyld og ofre for hans skyld og for den her din skyld og være retfærdighedens folk på den her jord, der spreder retfærdighed, hvor vi er. Allahumma.